sommerhustur. Og vi er på vej over i sommerhuset nu. Ja, nogen kommer i morgen. Nogen kommer i morgen. Et eller andet. Alle steder fra. Ja, alle steder fra. Følg med. Yeah. Sommerbris og armen ud af vinduet. Hej, Morgan! Du skal blive ind i sommerhuset. Vi får en house-tour. Okay, følg med, vi laver house-tour. Ej, hej! Okay, kom med. Ja, tak. Wow, hvor flot. Wow. Ja, tak. Det er mega skiferie. Det er mega skiferie. Der er master bedroom. Jeg har ikke lyst til at vide, hvad der sker. Ej. Nej! Jeg så ikke i den her seng alligevel. Wow. Her skal jeg ikke Nej, her er det ikke sove her. Det er kun til kulde. House tour. Yeah. Sommerbris og armen ud af vinduet. Kommer altid sammen med rødderne, tror vi er indgroet. Du kender os, det varmt ud, så vi sent ud. Ny pengekode, har den allerede indkodet. Det her var lige, hvad jeg havde i tankerne. Det hele føles bedre, når vi alle sammen om det. I kan ned ad krydsetten. Nej! Så du går der er 3 forskellige. Nu er Selma kommet! Vi har lige lavet noget mad. Vi har lige lavet noget tomatpuré og alle krydderier fra skuffen. Alt godt fra skuffen. Alt godt pasta fra skabet. That's my Morning sunshine. The earth says hello. The earth is lige bad. Hvorfor så man det? Skal lige spise morgenmad? Så vi spiser morgenmad. Okay, update. Snart ved at være klar. 10 minutter. Vi har en lang dag på. Vi har en lang dag på. Vi har en lang dag på. Ja. Så er vi i bussen. Og vi har lige fået gamle bier. Sådan. Ja. Jeg har lyst til at græde, og jeg har lyst til at være glad. Tomatoes nye marmelade. Ja, godt. Hvad er det samme som det? Ja, det er lidt svejt. Nej. Hvor er I søde. Okay. Det er bisættelse. Kirkegården.
Jeg tager lige nogle. Tager du også nogle med? Ja. Vil du lige være sidde og holde kniven nu? Look at the crunch. Vi har bisættelser her. Rest in peace. Så I skal yourself. Kirkegården. Subscribe. Så har vi spirituel chokolade. Jeg tror, vi har vores kirkegårdsskilt. Jeg har godt skrevet, Christian. Mark, Sebastian, Anton, August, Vilas, Asger. Var der ikke nogen, der gad lave Asger? Nej, vi gad ikke lave Asger. Ja, Asger, du er død for real. Asger, du er død for real. You're dead to us. Smuk. Nej, det er det ikke. Nu skal vi have det her Facebook. Wow. Okay-vloggen, så er vi i hallen. Det baller. Så er vloggen. Hvem spiler det her? Det er Laura. Nå. Og hun har Tove. Ej, men det er Laura. Sidder herovre. Ja, vores efterskole er utro. Ja, for de laver til, jeg føler censur. Men den må få den her. Det kan få den her. Ses. Nu er vi ved at... Vi tager afsted. Vi skal på Beefeater! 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 Nej, vi skal bare hen til trøflerne. Ja. Ja, irriterende. Men så hvis vi selv vinder, så er det så jeg overvejer, at vores grysespot bare er blevet jævnet med jorden. Grysespot ser nu sådan ud. En jordbunke. Ej, jeg synes fandme det ærgerligt. Jeg synes bare, vores minder på det bord. Jo, vi gider ikke holde det her lorten lidt. Oh crap. Jeg siger karma, fordi Emilie hun har lukket døren til skolen. Det var irriterende for en sidste gang. Hun har glemt sit net. Spiller hun så clueless og lader som man bare har lagt det. Så Emilie, du kan godt huske, at jeg har givet dig det i hånden for 2 minutter siden. So if we just think about the good, ignore the bad, we could turn this around. Plus, no matter what, Der er 2 pils. Der er 2 pils, og de er store. I got somewhere on the inside. So cool, because you are perfect just the way. Fall. I got somewhere on the inside. Lucky. Vi er på vej over på godsbanen nu. We're going home. Update. Og jeg har lige lavet dåsepølse. We could turn this around. Plus, no matter what, Så er vi tilbage i vores hjem. somewhere on the inside. Alcohol and the ball and Liva. Hvordan siger man dit navn på engelsk i udlandet? Liva Maria. My name is Liva Maria. Vi forsvarer det. No español. Sí, hablo español. Jeg pratar svenska og jeg er väldigt bra. Jeg pratar norska. Jeg snakker swahili. Så jeg kan ikke, jeg er ikke så det. Ja, det er præcis. Han er princess treatment. Yeah, man, it's one of those days. Hej vloggen. Hvad så vloggen? Vi har fundet det hyggeligste lille cute spot her. We need some beer.
vores belønning for at synge fødselsdagssang. Bare for at synge fødselsdagssang. Livet er godt. Okay, på Ilse her. Det er blevet lidt koldt. Astronaut til os alle sammen. Nej, Felix betaler. Ingen fejler, Felix og August betaler. Må jeg godt få en refill? Refill. Yes, I know it's late. You know I've been out and is it okay I stop by you? Be lonely, lonely. When I'm drunk in the morning, I'm calling you. You might be lonely, lonely. You're my wonderwall. Selena, stay on my knee. Would like to say you, but I don't know how. Nu har klokken stået 12. 1 minut over 12. Og vi har besluttet at blive her. Og vi kan gerne kunne ikke få nok af Anton. Tider kan komme videre, mens jeg venter på at komme hjem igen. Så godnat, Malaga. Sov godt, Vestegnen. Magdalenernes by. Jeg lukker mine øjne i Aarhus. Mix it. Pineapple, apple pen. Pineapple pen. Community service, community service. Samler Glasgow op. Immediate community service. Er det sådan voldsomt? Og så står hun hen sidder Glasgow på gulvet. På gaden, hvor folk fucking kører. På Burger King. 10 ud af 10. Se den her på fisk. Oh my god!
Jeg var nede på jorden og leder efter min lighter, min Galaxy 2000 lighter. Så jeg fandt den ikke. Det der skete med mine bukser, det var du ikke se. Klokken er 4:31, og du er anholdt. Det er en onion ring. Er der nogen, der har det? Eller vi ses der? Tak for en fantastisk aften. En glimrende dag og en glimrende aften. Med gode mennesker og godt selskab. Og mange astronauter. Tove! Skud til Tove. Godnat! Godmorgen, vloggen. Bare lige vågne. Fuck, det stinker. Hej vloggen. Jeg ved klokken egentlig 13:38. Ej, det er den så træt. Krølleven er produktiv. Krølleven er meget produktiv. Kort har ud arbejdet hårdt. Wow. Det er lige. Nej. Bare pakke dem godt. 7, 8 eller 9. 9 eller 10. Crunch them. Let's make some noodles. Det skal være den der Dolce Gabbana, hvor det er sådan, du ved, det skal jeg have. I need it. Det skal jeg have. Ich liebe Nudeln. Liebst du Nudeln? Si. Så spiser nudler. Outro til Nå YouTube. Tak for en mega god weekend sammen med alle pigerne og drengene. Det har været mega godt. Ja. Tak til Krølle. Det er jo flot, vores skole er. Men nu skal vi sige farvel ægte. Jeg er også til skolen også. Ja. I ses til næste YouTube-vlog. Ha' det, som I ser ud. Strålende. Hej. Dreaming Unicorn Girls out.